klar, Dennis? Hej alle sammen, mit navn er Chris, og vi er tilbage til World of Warcraft med de to helte. Sidst vi så dem, var de noobs, og jeg kunne finde ud af at recorde, men i dag er vi tilbage. Ja, jeg glæder mig helt vildt meget, og jeg har fået min lille sorte panda frem i stedet for. Jeg synes, at den passer måske meget bedre til et rogue. Er det cute? Alle kattefans derude? Ja, det ved. Ja, hvis I synes det er cute, skriv det. Kattefan. What? Ja. Et rådyr. Dræb mig dyrene. Ja, jeg kan rigtig godt lide min reaktion. Så du vil gerne dø. Hej Annie. Nej, der er ikke. Skal lige... der er noget herovre. Vi skal have fat i shinies. Ej, fuck det. Vi går videre. Der er noget shiny lige der. Jeg går bare sådan her. Hvad er det, du snakker om? Nej, jeg har glemt en kniv, det så kan jeg ikke... Hvad snakker du? Goddag, Edderkop. Bare hoppe. Hvordan har din dag været? Jeg har det fint. Det har været en dejlig stille og rolig dag. Masser af sjov. Du vil have mere i det. Det lyder ikke sådan med, Dennis. Dræb ham før jeg mig. No, du må ikke dræbe ham før mig. No. Jo. Mig og min killing har noget at sige til det. Jo. Miau. Okay. Skal vi ikke gå ind? Nå, for dig. Jo. Kan det her? Lad os se. Sådan, jeg har lige droppet guæren. Taske! Ja, jeg fik en task. Rare. Hvad? Rare? Seriøst? Nice. Durfin Jenkins. Det er rare. Jenkins. Det var dig. Du dræber alting før mig. Før mig? Wait, ej, men de glinter ikke. Ja, okay, nu glinter de. Hold så op. Dumme søde spil. Vi idioter imiterer hinanden. Yeah! Det forklarer tingene. Nå, det kommer til sådan noget tid. Ding! Lad os glemme alt om, hvad der lige skete før. Ja, free for all. Men så kan jeg bedre forstå, hvorfor ikke sådan en rare, at kunne loot den. Jeg tog den bare. Så... jeg glæder mig virkelig meget til... hvad var det, det hed? Hellfire? Er det ikke det, den hed? Så var det bare 6. Ja, men hvad hedder titlen? Er det ikke Hellfire? Hvad er det? Nå? I don't know. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Fuck, det vil jeg ikke bruge for at lave armor og alle mulige ting. Vi har energi, vi kan klare alt. Selv en Spinosaurus ark, så var jeg... Ja, det er mega også. Ja. Det er sært. Det er sært og awesome på en gang. Man kan tælle sig, der er lort. Hvad er historien bag de her rotter egentlig? Det er godt, men også... de var... det gider jeg ikke sige, fordi jeg gider ikke være klog på noget, som jeg... Det er bare nogle douchebags, som der er under jorden. Fordi jeg ikke kender det så godt. Nej, de er vist noget med, at det er de første... Titans, de gav til dem, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Et eller andet, hvis I ser med her, skriv lige nede i kommentaren, om hvorfor kobolds de ser sådan der ud, og hvorfor de egentlig findes. Ja. Og hvorfor de ikke har skin. Det glæder jeg mig ikke til. Så kommer det til at se sådan mere realistisk ud. Det er egentlig sært. De ser kommer til at se endnu grimmere ud, men får lyst til at dræbe endnu mere. Så har man mere lyst til at sådan... Nej, en kobold! Dø hurtigt! Brand!
brænder Kill ind. it with fire! Det er bare så alt. Så det er bare alle mage, eller hvad hedder det, alle humans Bare starter, fuldstændig. eller alle dem, som der starter i WoW, de vil være humans, de vil være mages, så kan de bare brænde hele lortet. Hvorfor de mages? Hvorfor de mages? Ikke en race, det er en talent. Hvorfor de mages? Nej, ikke en talent. Hvad er det, jeg siger? Og der er noget cover. Det er en class. Nej, Ja. BC. Vi er begge to om det. Mates, det er sgu klart. Jeg mangler stadig noget dust. Ja. Ja, ikke Så Christoffer han græder indvendigt. noget lyd. Ja, det var bare Nej, lydløs. Jeg Og kan der ikke. er for, og det skal dø. Jo, Son of a på mig skal bitch. dø. En kanin. Jeg har bare forestillet mig et eller andet i virkeligheden bare render rundt med en kæmpe stor økse, størrelse med ens krop. Og bare la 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 la. Jeg fik ikke noget dust. Det gjorde jeg ikke i starten. Fordi vi var ikke på gruppe. Nå, jeg skal have dust. Bare fuldstændig. Dust. Afhængig af Dust. den. Bare sådan fuldstændig. Jeg skal have dust. Jeg skal have dust. Så der er ingen, der kender det her, så har jeg hørt, at det skulle være, når folk er afhængige af et eller andet, så klør de sig selv alle mulige steder. Hey there. Så klør du det bare op af computeren, eller hvad? Computer? Nah. Jeg kører bare med skridt. See you Ej, later. det er ikke See you later. det er upassende. Woo! Need help? Nej, fuck det her! Kom så, jeg skal have det der sidste dust. Giv mig der dust. Giv mig der damn dust. Det er fordi jeg er friendly med Golden Moon. Og Silverhand. Og der er Silverhand. Det manglede en epic. Hello. Safe travel. Ved du hvad for Er det det der Dragon Slayer? Have a good one. Rod på. Nej, den er også god. Dragon Slayer. Hvis der er nogen, der undrer sig over, hvad Dragon Slayer er, prøv at tjekke det ud på YouTube. Det der NSP. Den er rigtig sjov. Okay. Awesome. Og ja, da. Okay, lav en lille dans hver gang, det er lækker. Skal væk. Woo! Everybody have it, yeah! The Monk. Jeg tænker i hvert fald til en pistol. Fredeligt herude i skoven. Synes du ikke? Der er bare døde dyr over det hele. Det stopper, at du har været her. Jo. Ja, min kat, den gjorde det her. Nej, det var katten. What? Hvor er du henne? Nej, den er katten. Jeg batter. Ej. Fanden. Nej, ikke høren. Nej. Dan. Jeg kan lige gå op sådan helt. Kan lige gå over. Nej. What the? Den der store spotlight-lys og nakkeren. Okay. Den har jeg også. Kæmpe stor nakke. Oh. Ja. Hey there. Zombies. No. Jeg vidste det. Der er zombies så. Så, jeg har taget alle missioner nu. Have a good one. Så er panik. Quests. I, Gammon, will Yeah, save let's us. go. Everybody for Gammon! Yeah, come on. Hashtag Gammon! Come on. Hvad? Yeah. Vent lidt. Nå, jeg det ser ikke Ruby alle Mounts? mounts. Okay. Nej, det var ikke så meget det. Det var mere mit lightstrike, Okay. der hedder... Hvor er den henne? Hey. Sweet tea. Ja, den frem også. Ja. Fed house for den der storm. Yeah!
Madhouse! Åh, Manastar! Han er mega troll, og han er mega awesome. Hvis jeg nogensinde bliver... At bliver han ikke? Han kan aldrig dø. Det er det bedste ved ham. Han er så irriterende. Uanset hvor mange gange man dræber ham, så er han bare tilbage igen. Det særste, det er... Men han kan være... Undead. Han er samtidig. En ulv. Ja. Det tror jeg er mad. Ja. Jeg siger, det tror jeg er mad. Jeg er ikke sikker. Hvornår begyndte vi på den her? 2 sekunder. Okay, 10 minutter. Uld. For at jeg lige skulle se det der. Men fordi jeg skulle lige være sikker på det. Dude. Nope. I can't pass that. So far away. Det var det. Damn you. Ja, jeg fik lige task. Det var sådan. Ej, der er rare. Jeg har kæmpet så meget. Jeg har kæmpet så meget. Jeg har kæmpet så meget. Du får ikke en ny task. Du er bare sådan. Du er bare ved at dø, og du er bare sådan. Nej, ny task. Lige til mig. But I still love you. Dammit. Sådan. Jeg har fået en kaninfod. Ja, jeg bliver ved med at løbe ind i mennesker og ulve her. Det mest farligste af alle dyr i skov. Nej, du må ikke dræbe de søde æren. Nej, I don't have a target. nej. Dræber jeg Hvad har med? den gjort dig? Farlig. Du skal dø. Flashback. Alt. Større minutter. Bare forestil jer sådan en lille dreng. Sådan, what a wonderful day. Nå. med en stor pose nødder. Bare sådan. Nu står jeg Nå, men, hvorfor holder jeg det som flashback. om det er en løg? Sikke en herlig dag at gå en tur i skoven. Ikke sandt, bror? Okay. Ikke på den måde nødder, men I forstår godt, hvad vi mener. Så, Hvorfor misforstår du det? undskyld. Nå, men Nice. Hvad misforstår det? Vi har fundet min... Okay, hvad skal vi så have? En dans? Kæmpe godt. Sådan. Nej. Okay. Yay. Jeg ved hvad? Water! Hvad? Det var det jo. Så du kaldte den ene for chip, og så den anden for... Jeg har lige dræbt dig. Chip tak. That's still recharging. Hvad er nu den der nødpatrulje sang her? Nødpatruljen er rigtig fed sang. Nødekop! Tegnefilm. Som er awesome. Hey! Thank you for my self. That is out of hand. Damn you. Så dinger jeg igen. Nej, der... Jeg kan aldrig vende mig til den lyd. Jeg skal ud af den grot her. Jeg får kuldegysning her. Jeg tror... prøv at se. Hår de næsten... Kan stoppe. Helt oppe. Og stå. Lad os bare sige, at han... Nej, right in. Lad os bare sige, at du bryder dig ikke så meget. Hvad? Bernadette went... Bernadette... Det er derfor, jeg dræber. Og er det derfor, jeg tager Hearthstone Wait, og what? Spats inden for at komme hurtigere til No! Damn you! Jo. Vent. Det skal ligesom jeg selv også har det. Hvad? Så kommer man bare til Stormwind eller sådan noget. Vent, der står der. To the Lion Prince in... What can I do for you? Ja. Light bless you. Lions. Som løve. Hey! Tror jeg er ikke helt sikker. Be careful. Jeg tænker, at den siger... Og cougar, leopard, hvis jeg husker rigtigt. Ikke leopard. Ja. Det mener jeg. Hvorfor er den mag... Nå, jeg kan godt... Er det også et sted med Det er et sted, æderkopper? jeg ikke gider hen. Det er et sted, jeg ikke gider hen. Nej, Det er sådan et rart sted, synes du Jeg ikke? gider ikke til
Vi har taget en PvP. Vi har taget en PvP-server, men jeg gider ikke PvP. Hey, der er et hus derinde. Det skal lige sådan noget mad. Jeg skal over og tjekke det ud. Nå nej, det kan vi ikke. Fordi Dennis. Ja, vi kan godt lige vinde lidt. Det er bare fordi, vi kan godt. Vi løber over til det der hus, der i afstanden. Afgrunden. I afgrunden. Ja. Ude i det fjerne. Hvis du er mig, så vil jeg sagt... Kommer du? Det er ikke det rigtige ord. Ja. Vil du se tryllekunst? Okay, folkens. Nu skulle jeg så en... Nu ser I gnom. Men nu er det en tyr. Wow. Der må lige klappe på det der. Nej, virtuelle klap. Det er så smukt. Nå, jeg mener. Wow. Yay. Wow. Hvordan gjorde han det? Oh my. Der er en ko. Ikke dig. Det er din kæreste. Du kom lige din kæreste. Det er lidt midsat. Ja. Jeg er der. Hvorfor? Ikke Martha. Martha er konen. Konen Martha. Jamen, det var din kæreste. Fordi det er en ko. Du er en tyr. Nej. Du er lige. Tror jeg er ikke sikker, altså. What the? What Duck. the fuck? Hvad? Nå, jeg bogstaveligt talt, det var så kommet sådan en mærkelig sær lyd. Dræb dem alle! Dammit. Damn you! Okay, så... Det er dejligt derinde, nå. Også fordi jeg så nogle skid, men... Just... lad os gå væk. De er efter os. De så os dræbe deres venner. Min killing er ved at blive taget! Er du sikker på tingene? Det er den mest bedårende søde væsen, der findes her i skoven. Jeg tror ikke, de kan dræbe den kat. Nej, bare det er en companion, og du kan ikke dræbe en companion. Det er ligesom et barn. Yay! Uanset hvor meget du end har lyst til at Men dræbe, hvad? kan du ikke dræbe dem. Har du lyst til at dræbe min pandakat? Nej. Bare på sådan en psykotisk lagt. Nej. Nej, men det her er et rigtig godt sted, hvor vi sådan kan slutte af. Vent på mig! Ja, for satan. Så, Goddag, panda. Nå ja. Der er en panda. Farvel, panda. Så, det her, der var alt, hvad vi kunne her i den her video. Folkens, værsgo, og så like og subscribe, og gerne comment down. Kom ned i vores kommentarboks om, hvad vi skal gøre næste gang. Han står og danser som en galning, og danser som en galning. Jeg sidder rar! Galning selv. Så det er her, vi siger. Tro ikke på at sige det. Nå, men det er her, hvor vi siger farvel alle sammen, og vi ses næste gang. Bye!